Dette er et screencast, som omhandler æstetiske læreprocesser. Screencastet er produceret af Christian, Janus og Christina. Jeg vil nu komme med en kort introduktion af programmet. Vi vil indledningsvis komme ind på æstetikken bag en progressiv opbygning af det lave overslag. Derefter vil vi ud fra mediering forklare om vores egne kropslige indtryk. Efterfølgende vil vi komme ind på, hvordan screencastet kan være et æstetisk hjælpemiddel i undervisningen. Afslutningsvis vil vi fortælle, hvad arbejdet med screencast har gjort for vores kropslige læring. Vi har valgt at lave en progressiv opbygning til det endelige overslag med nogle mindre øvelser, fordi som i æstetiske læreprocesser starter vi fra bunden af. Gennem sansninger vil vi fortolke og bearbejde de indtryk, vi får. Vi vil fuldføre vores æstetiske læreproces gennem det medierede udtryk af det endelige overslag. Vi har valgt at lægge et fokuspunkt omkring kipstilling, da vi mener, det er en væsentlig faktor for vores videre udvikling. Jeg har valgt denne øvelse, fordi vi igennem Janus og Christians indtryk og følelser vil give mulighed for at tilegne sig kropslige erfaringer ved en progressiv opbygning i deres æstetiske læreproces. Igennem disse øvelser skal Janus og Christian have en undersøgende tilgang for at tilegne sig kropslige erfaringer. Her vises endnu en opbyggende øvelse med fokus på kippe, hvorved vi igennem egen krop skal få de sanselige oplevelser. Vi har valgt at tegne vores sanselige indtryk på henholdsvis papir og tavle. Grunden til dette er, at vi vil omsætte vores kropslige sansninger til æstetiske formudtryk, for herigennem at kunne reflektere over de udviklingsmuligheder, vi har. Efter mit færdige overslag har jeg lavet en tegning, som viser, hvordan jeg følte mine kropspositioner var gennem forløbet i processen. Jeg følte, at min krop var strak gennem hele overslaget, og jeg ikke formåede at udføre kipstillingen korrekt, og dermed var strak gennem hele overslaget. Det er det, man kan se her, at mine ben er helt strakte, jeg er helt strakt, kommer op på plinten og strakt, når jeg kommer ned. Efter at have set optagelsen af mit lave overslag, har jeg så tegnet den igen, fordi jeg kunne se på filmen, hvordan jeg egentlig gjorde det. Jeg kan se, at de indtryk, jeg har gjort mig omkring kipstillingen, har været delvis forkert. Da man på videoen kan se, at jeg har lavet en udmærket kipstilling, hvilket jeg også har lavet på tegningen. Som man kan se her, jeg springer. Her kommer det, jeg laver syvtallet med kipstilling, så kip på og lander godt. Her kan I se videoen af Christians færdige lave overslag. Jeg har ligeledes lavet en tegning, der viser, hvad jeg følte. Jeg havde følelsen af, at mit lave overslag var udført korrekt, og i særdeleshed, at kipstillingen var udført rigtigt. Men som man på videoen kan se, får jeg ikke strækt benene tilstrækkeligt i kipstillingen. Her kommer video af Janus færdige lave overslag. Screencastet som æstetisk hjælpemiddel i undervisningen giver eleverne igennem mediering en mulighed for at sætte ord på deres sansede oplevelser. Samtidig skaber det mulighed for reflektering og selvevaluering hos eleverne. Igennem den progressive opbygning
giver det mulighed for underviseren at indsætte fokuspunkter, således at eleverne igennem visualisering er bevidste om deres udførelse af specifikke fokuspunkter. Arbejdet med dette screencast har givet os en større indsigt i, hvordan vores kropspositioner er i den enkelte øvelse. Ud fra vores mediering har det sat nogle refleksioner i gang omkring, hvordan vi ser os selv i den givne proces, og hvordan omverdenen ser os i forhold til kropslig læring. Dette var vores bud på et screencast omkring æstetiske læreprocesser. Vi vil ønske jer en god jul og et godt nytår.